Hej, i disse forandringsbogen Alt for ham er Oscar Chambers. De gamle oversættelse 21. marts. Interesse eller blive et med. Paulus skriver, med Kristus er jeg korsfæstet. Galaterne 22. Det er en bydende åndelig nødvendighed at underskrive dødsdommen over tilbøjeligheden til at synde, til at forvandle alle følelsesindtryk og forstandsmæssige anskuelser til en moralsk fordømmelse over tilbøjeligheden til synd. Det vil sige over min fordring på selv at have rettigheder. Paulus siger, med Kristus er jeg korsfæstet. Han siger ikke, jeg besluttede at efterligne Kristus, eller jeg vil bestræbe mig på at følge ham. Han siger derimod, jeg har gjort mig selv til et med ham i hans død. Når jeg kommer til en sådan moralsk beslutning, og handler efter den, erfarer jeg, at alt, hvad Kristus gjorde for mig på korset, er gjort i mig. Den frie overgivelse af mig selv til Gud, giver Helligånden mulighed for at tildele mig Jesu Kristi hellighed. Det er ikke mere mig, der lever. Personligheden bliver tilbage, men drivfjederen, den fremherskende tilbøjelighed, er radikalt ændret. Det er stadig det samme menneskelige legeme, men den gamle sataniske ret til mig selv er udryddet. Men hvad jeg nu lever i kødet, ikke det liv, jeg længes efter at leve og beder om at leve, men det liv, som jeg lever i mit dødelige kød, det liv, mennesker kan se, det lever jeg i troen på Guds søn. Denne tro her er ikke Paulus' tro på Jesus Kristus, men den tro, Guds søn har givet til ham. Guds søns tro, det er ikke længere tro på tro, men tro, som er sprunget over alle bevidste skranker. Den selv samme Gud, Guds søns tro. Det var det.